Her skal vi studere den trigonometriske funktion f af x lige med sinus til x i detaljer. For at forstå, hvordan grafen opfører sig, så kan det betale sig at starte her i en enhedscirkel og kigge på, hvordan det var, at sinus var defineret. Det var jo sådan, at hvis man havde en lille radius tegnet her, og der blev dannet en vinkel her, så der, hvor den radius skærer cirkelperiferien, det vil altså sige det her røde punkt, der er der nogle koordinater til det punkt. Vi kan kalde punktet for P, retningspunktet svarende til vinklen V, og det har jo koordinaterne cosinus til V, sinus til V. Så vi ser altså, at sinus til V, det er anden koordinaten til det her retningspunkt. Så kan vi allerede se alle mulige skægge ting. For eksempel, at uanset hvad V er, så vil de her sådan, anden koordinater, de vil jo gå her mellem 1 og minus 1, eller hvis man tager den rigtige rækkefølge fra minus 1 til 1. Efterhånden som det røde punkt snurrer rundt, så vil anden koordinaterne antage værdier mellem minus 1 og 1. Nu var det jo buelængder, som vi skulle bruge. Det vil altså sige, at i stedet for vinklen V vil jeg indtaste længden af det her stykke. Jeg vil lave det i en spejl lige om lidt, men bare lige for, at vi kan se, hvad der foregår, så tegner jeg lige en principskitse af grafen her. Vi kan se, hvis vi starter her i 0 radian, altså vi har ikke nogen buelængde, vi har heller ikke nogen vinkel, den er 0. Hvad er sinus til det her punkt? Jamen sinus er igen anden koordinaten. Anden koordinaten her, den er 0. Så funktionen sinus, den vil gå igennem 0,0. Fordi når radiantallet, altså buelængden, er 0, så er sinus også 0, fordi anden koordinaten er 0. Og hvad så, når buelængden nu stiger, og den bliver herop til pi halve? Det er jo 1,57. Så er sinus maksimal, den er nemlig 1 høj. Det vil sige, herude i, hvis nu det er 1 og det er 2, så herude i pi halve, det må være lidt over halvanden. Jeg skriver den lige der, pi halve. Det er der, hvor her på y-aksen, at sinus bliver højst. Så nu ved vi, at sinus går gennem de to punkter. Og nu, at det her punkt går videre, og buelængden nu bliver helt ud til pi, ja, så bliver sinus 0 igen, for anden koordinaten her, den er 0. Så lad os lige først afsætte, her har vi 3, og her har vi 4, og pi, det er 3,14, det må være cirka der. Pi. Der er den altså 0 igen, vores lille sinus. Nu kan jeg afsløre, at sinus vil gå sådan cirka sådan her. Nu er det jo altså frihåndstegning. Og så ude, når den når herned til, som er halvanden pi, så vil den have sit minimum, og så vil den begynde at gå op igen. Og det vil altså blive sådan en smuk kurve, når man ikke tegner den på frihånd på sådan en plade her. Men eftersom vi kan gå mange gange rundt, både tilbage i tiden som her og frem som her, så vil det altså være sådan en periodisk funktion. Og denne her afstand mellem to toppe, det kalder man perioden, den er jo 2π, fordi det svarer jo bare til, at vi er nået hele vejen rundt her på enhedscirklen. Lad os lige se på det i Inspire. Her har jeg jo allerede nogle udregninger, og jeg står jo i radian-mode. Det skal I vende jer til at tjekke fra nu af. For når vi laver funktioner, skal den stå i radian-mode. Jeg indfører en funktion f af x, kolon lige med sinus til x. Nu vil jeg tegne grafen, og jeg deler lige skærmen sådan her, fordi det bliver jo den her sådan aflange graf. Jeg vælger bare f af x, og så får jeg den her smukke periodiske graf, som var knap så smuk i min udgave her. I næste film, der skal vi til at lege. For eksempel, hvis man ændrer x til 6x, sker der alt muligt mærkeligt. Det skal vi kunne forklare. Men inden da, så er det vigtigste at kunne forklare her, det er, hvorfor grafen for eksempel starter i 0, hvorfor har den maksimum der, og jo også der, hvorfor er der 2π her imellem, og alt det der, som jeg snakkede om herover på den sorte skærm. Så hermed slutter anden del af historien om de her trigonometriske funktioner.